I den her lektion, der skal det handle om tekstværktøj. Så jeg starter med at lave en komposition. Vælger PAL DV1 Square Pixel, det står den på. Og 25 frames, og så vælger jeg, at den skal have en længde på 10 sekunder. Og baggrund sort, lige har sagt. Når jeg skal bruge tekstværktøjet, så kan jeg gøre det på flere forskellige måder. Jeg kan gøre det, jeg højreklikker hernede i timelinen, og så kunne jeg vælge tekst. Og så kunne jeg skrive animationen, for eksempel. Jeg kunne også have været gået herop og taget mit tekstværktøj, og så ligesom slået sådan en ramme ud, der hvor jeg vil skrive noget, og så skrive det sammen. Eller noget andet. Jeg kan også gøre det, at jeg holder mus-tasten lidt nede, og trykker på vertikal tube. Det kan jeg skal huske. Skal vi godt. Vertikal type tool. Ja, og jeg kan skrive ned af. Hold da. Så det er lige det kan. Hvis jeg vil af med dem igen, så vælger jeg mig simpelthen bare at trykke på delete. Nå, men hvad kan det så? Når jeg sådan skal redigere eller editere min tekst, så kan jeg gå herover i mit lille tekstredigeringspanel, og hvis den nu er lukket eller er væk eller på anden måde, så finder vi den heroppe i Windows. Og så bor den herinde, og den har en genvej, der hedder Ctrl 6. Så den prøver jeg at tage. Det første jeg kan, det er, at jeg kan skifte font. Så det gør man ved at simpelthen klikke i sin tekstlayer. Og så kan man simpelthen scrolle ned og finde font, der nu passer til det, man skal lave. Det er virkelig en anden kapitel. Men det er her, man finder dem. Og et lille trick til det, det kunne være at lige at klikke heroppe en gang. I hvert fald på PC, jeg mener også, det virker med. Og så kan man bruge piltasterne til at høvle ned igennem de forskellige typer. Så det er bare det. Vi tager bare lige sådan en helt almindelig. Nå, hvad kan man mere? Så kan man skifte farve på en tekst. Den gør vi at dobbeltklikke i den, og så bruge den første color scratch bare her. Hvis jeg nu havde noget footage af en eller anden slags, så kunne jeg også bruge min eyedropper. I ser, den virker ligesom på den måde. Så hvis jeg nu vil ligesom adaptere noget tekst fra et klip, så kunne jeg bruge den her. Det vil jeg ikke nu. Jeg vil egentlig bare vise, hvordan man kan skifte farve. Hvid er en eller anden farve, jeg vil bruge, men hvis jeg nu vil have rød eller grøn, og så videre og så videre. Så det er sådan ret meget lige til. I det hele taget ligner den her jo ret meget sådan et tekstbehandlingsprogram i et eller andet. Men der er simpelthen nogle ting, den kan. For eksempel kan den lave en stroke. Hvis jeg klikker på den her. Hvis vi nu lige ser en gang, så kan vi se, at der er sådan en lille no fill color. Hvis jeg klikker på den, så har jeg ingen farve i. Den klikker jeg lige væk igen, eller får mig en farve tilbage igen. Og når jeg klikker den væk, så kommer den automatisk med det, der hedder en stroke. Den kan jeg nu også aktivere uden at gøre det. Nu klikker jeg lige den her, så siger den no stroke color. Ja tak. Så skulle den egentlig ikke have det indstillet på at vælge det. Sådan der. Sådan er med min stroke color. Men altså, måden man får sin stroke color, altså sådan en lille border hele vejen rundt om teksten, er bare at klikke i den her, sige at jeg skal have en sindssyg farve rundt om der. Sådan der. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at ens tekst er valgt. Det var sådan lige for at vise det. Men klikker i den, vælger en grim eller en pæn farve. Stille. Og på den måde kan man styre det. Så ikke så meget mere med det. Jeg vælger lige at tage det af igen. Så igen vælge sit værktøj og sige no stroke color, tak. Så vi holder den bare hvid. Ved siden af her, der kan vi styre størrelsen på vores tekst. Vi kan styre afstanden mellem linjerne, som der ikke er nogen af her. Jeg kan styre skydningen mellem mine bogstaver. Nej. Og hvis jeg nu synes, det går lidt træ, så kunne jeg jo gøre det, jeg holder shiften i, så kan jeg skyde lidt længere. Sætte størrelsen lidt ned igen. Ja, og sådan har vi forskellige muligheder. Den her, den har med at gøre med, når man har stroken på, om så at fyldningen, altså den farve, der er, den skal være over stroken, og det vil jeg nok anbefale altid. Omvendt, jeg vil anbefale, at den hedder stroke overfill. Sådan at hvis vi har en stroke, så ligger den over ens fyldning. Men nu skal vi så ikke lige have nogen stroke overhovedet der. Så jeg kunne også bare lave den hvid, og jeg kunne også bare klikke på den sådan der. Sådan er ikke. Nå, jeg håber ikke, det bliver lige for forvirrende. Hvad kan vi mere? Vi kan styre højden på vores bogstaver, og vi kan styre bredden, hvis det er det, vi vil.
Prøv lige undo igen. Jeg kan også gøre det, at jeg tager et enkelt bogstav og skyder fra baseline fra den linje, det egentlig står på. Ja, og sådan nogle ting. Så har jeg mulighed for at lave små bogstaver, store bogstaver og så videre. Og det er sådan set bare at prøve at lege lidt med det. Og sådan der. Så det er sådan en måde at styre det på. Nedenunder her, der har jeg paragraf, og der har jeg mulighed for at højre stille og venstre stille og midter stille og så videre og fast lige maven og skyde det på alverdens måder. Så det kan man også lege med. Det er ret meget lige til. Noget lidt sjovere, det er det, der har med animering af tekst at gøre. Hvis jeg klikker herover, så har jeg nogle muligheder. Der er sådan en bandit her, der hedder Animator. Og hvis jeg nu tager den, så kan jeg starte med at sige, hvad vil jeg animere? Der er en masse dejlige ting, at gå i gang med. Så lad os prøve at tage for eksempel en scale. Først så kan jeg starte med at sige, at jeg vil gerne scale, og lad os sige, at jeg finder en eller anden størrelse her. Det her, det er det, min animation skal gå ud på. Fint. Så siger jeg, hvornår skal den det, og hvordan skal den gøre det? Så går jeg ind under den her range selector. Herunder, der kunne jeg gøre det på sådan lidt forskellige måder. Jeg kunne for eksempel prøve lige at rykke lidt i parametrene og se, hvad der sker. Hvis jeg nu prøver at rykke den her offset, så kan vi se, aha, den gør sådan der. Så det kunne være, at jeg vil starte der. Det kunne også være, at jeg vil starte i den anden ende. Så jeg prøver lige at fyre offset i minus 100. Så kunne jeg gøre det, at jeg siger, set en key. Så kører vi måske et par sekunder frem. Og så siger vi, så skal den høvle det hele igennem. Og komme ned og slutte igen. Så gør den det. Jeg kan lige prøve at rendere. Hold da op. Men det jeg så kan styre, det er, at jeg kan styre, om jeg vil, nu er det jo sådan det hele, der bliver animeret op, og så ned igen. Det jeg så kan styre her på min start og slut points, det er for eksempel, at hvis jeg nu kunne have det 2 bogstaver, der ligesom skal køres igennem som sådan en bølge, så kunne jeg prøve det. Nu kan jeg lige prøve at sætte min timeline bandit her i midten. Hvis jeg prøver at fyre den her ned, så kan vi se, at den kun påvirker 2 bogstaver ad gangen. Så sådan kan jeg altså styre det. Og det kan jeg selvfølgelig også animere i. Men jeg kan simpelthen bestemme, hvor meget eller hvor lidt. Og hvis jeg nu vil rykke i den anden op, så kunne jeg styre den på den måde. Og man kan faktisk også gøre det, at man trækker i den manuelt. Sådan her. Så lad os prøve at sige, at jeg holder den sådan her. Jeg prøver lige at rendere igen. Nej, bølge. Og det kunne man jo godt fiske lidt rundt i, og det kan også til tider være en lille smule forvirrende. Jeg kunne godt gøre det, at hvis jeg nu vil animere flere ting, så kunne tage den her animator og så sætte flere ting på. Men det smukke ved det her, det er, at når jeg nu har fået det her til at funke, så kan jeg sige, at det er fint nok, den skaler op. Jeg kunne også godt tænke mig, at den skulle rotate en anelse. Eller noget andet, så vi prøver at sige. Så går jeg ind på min range selector her, eller ind på min animator 1. Det er den, vi skabte ved at klikke herover. Så kan jeg sige, at vi skal adde nogle ting, den skulle gøre, altså vi skal hækle noget på. Så jeg trykker Add Properties. Nu vil jeg også gerne have, at vi roterer en anelse. Trykker jeg på den. Så kunne jeg vælge, jeg kunne godt vælge at sige, at den skulle dreje 125 gange rundt om sig selv. Jeg kunne også bare vælge at sige, at den lige skal hælde 20 grader til den ene side. Så behøver jeg faktisk bare at gøre det. Så ved den godt, når det er jo lige det der område, du ved det. Nej, se, så gør den det kun med de bogstaver. Og jeg kunne i princippet godt animere min rotate til, at den lige roterer lidt den ene vej og den anden vej. Nu holder vi det lige enkelt sådan her. Se, så kan jeg bygge på, at prøve lige at rendere det. Nøj. For eksempel prøve at bygge nogle flere ting på. Opacitet, property. Smid den på og sige, at det skal også lige køres ned i opacitet på 35. For eksempel animere den. Wow. Måske skulle den have endnu mere. Blandt andet. For man lige kunne se det. Se, så gør den det. Og det er jo rigtig fedt. Og jeg kan jo til enhver tid gå ind og sige, at det her det skal ske på et andet sted på min timeline, eller det skal ske over længere tid. Jeg behøver så kun at flytte den her. Prøv igen. Nej, det er smart. Så det er sgu faktisk rigtig smart. Og der er selvfølgelig også mere til den her, men som en start er det her egentlig noget, man kan bruge til noget. Nogle andre ting, man kan udover at bandere bare nogle af alle de her værdier. Det kunne for eksempel være, at man kan animere en blur for eksempel. Så jeg kan prøve at smide en blur på.
og sige, at den skal bare have rigeligt. Så den gør det samme. Jeg kan bare ikke lige sige noget. Jeg prøver lige. Nej, se, den får så lidt meget. Den kunne måske godt fyre ned på en 20 stykker eller sådan noget stil. Se, det er jo også en fed effekt i sig selv. Udover de ting, der ligger i properties her, der kan man også gå ind under den her selector. Og der har man nogle muligheder. For eksempel en wiggle. Og nu er den indstillet på en eller anden bestemt måde til at wiggle. Og wiggle vil sige, at den bare sådan over tid i en eller anden bestemt frekvens rykker lidt på sagerne, så det ser lidt rystet ud. Så se, så bouncer det lidt rundt de der bogstaver. Det er jo skidesmart. Og det kan man virkelig godt lege noget med, og så få noget godt og originalt ud af. Så lad os prøve at sige, at det var egentlig lige nok for den. Så prøv at lege lidt med det her.